yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, your troubles will be... Nå, hej. Goddag alle sammen. Ja, jeg havde ikke lige set, I var kommet. Men ja, nu er det jo blevet den 4. søndag i advent. Og vi skal til at pakke op i vores adventskalender og se, hvad der må gemmer sig den her gang bag lågen. Så jeg har selvfølgelig fundet min adventskalender frem, og jeg synes da bare, vi skal kaste os ud i det med det samme. Det er lidt spændende. Ja, hvad kan det være? Lad os prøve at se. Uha. Det er en af de helt store. Det er nemlig inaugural release. Og for jer, der ikke ved, hvad det er for noget, jamen inaugural release betyder sådan set indvielsesfrigivelsen. Så det her, det er en sample, en prøve fra det aller første batch, vi udgav. Og dengang vi tappede vores inaugural, jamen så havde vi noget, som vi puttede på små 5 cl flasker, så vi lavede en 300 stykker af de her små nogen. Blandt andet delte vi lidt ud til nogle samarbejdspartnere og så videre, og så havde vi altså nogen tilbage, som vi tænkte, jamen, hvad skal vi bruge det til? Og så var det helt oplagt at få med i sådan en adventskalender, uden at folk de vidste, at den ligesom lå der og gemte sig. Så det er lidt sjovt, synes jeg, og den helt passende dram som den sidste i den her kalender her. Ja, inaugural release, altså den har jo en lang historie selvfølgelig, fordi det her, det er jo den whisky, der var den første, og som sådan jo også har haft stor betydning for destilleriet, fordi det jo også var den whisky, som vi solgte i vores crowdfunding, dengang vi startede helt tilbage i 2016. Jamen, der lancerede vi en crowdfunding, hvor man kunne købe sig ind på det allerførste batch. Og nu har jeg ikke lige den hele flaske stående, men jeg synes da bare, at vi skal åbne den her, og så lige få den i glasset og lige lade den ånde lidt. Og vi vil tro, at der er en del uåbnede flasker derude, så hvis du også har en uåbnet flaske derhjemme, jamen så er det her jo den perfekte mulighed for lige at få smagt den. Og det der jo er lidt sjovt, det er, at på de her originale 70 cl flasker, som vi jo har voksforseglet, det vil sige, at toppen af flasken ligesom har fået en voksforsegling. Og der er jo de her knap 1300 flasker i alt. Og under den ene voksforsegling på toppen af flasken er der altså en guldmønt, eller en mønt, som hvis man finder den, hvis man altså åbner sin flaske og finder den her mønt, jamen så får man altså et 30 liters whiskyfad her selv. Og det er der altså ikke nogen, der har gjort endnu, så den her mønt må altså stadigvæk være inde under en forsegling et eller andet sted derude i det danske land. Det synes vi jo er lidt sjovt. Vi vil jo rigtig gerne have, at de her flasker bliver nyt derude. Vi forstår selvfølgelig også godt, at der er nogen, der vil gemme dem, men vi laver selvfølgelig whisky for, at det skal nydes derude. Og den her dram, inaugural release, er vi også virkelig stolte af og glade for. Og på mange måder var det jo en stor lettelse for os, at vi kom i mål med en whisky, som vi virkelig godt kunne stå inden for, selvom at vi vidste, at den skulle være ret ung, som den jo er.
det er jo et dejligt genbesøg. Jeg kan jo lige fortælle, at Inaugural Release er et batch, der er modnet på i alt 10 relativt små ex-bourbonfade fra et destilleri i Texas, som vi købte en håndfuld fad af helt i starten af vores karriere. Og det er sådan nogle, ja, det kalder den jo 25 gallons, det vil svare til cirka 94 liter. Så relativt små fade, som altså giver en kontaktflade mellem træet og destillatet, som er ret stor. Og så derfor kan man altså opnå en lidt hurtigere modning, end hvis man nu lagde alle de her liter på 200 liters fade, eller hogsheads på 250 liter fade. Så er de her lidt mindre fade altså en smule hurtigere om at modne, simpelthen fordi der er mere træ. Ja, og så blev de så alt stykket sammen, og whiskyen her blev efter 3 år tappet ved 52,2%, hvis jeg ikke husker helt forkert. Det står selvfølgelig. Ja, det er korrekt. Så vil jeg bare lige sige, ja, måske lige duft til den. Wow. Så dejligt. Den har noget, helt klart noget vanilje, som er en klassisk note fra sådan nogle sådan amerikansk hvideg. Men den har også noget krydret over sig, noget hvid peber og også en ret frisk citrus. Herligt genbesøg. Men så vil jeg altså sige skål, og nu er det jo næsten jul, så ja, glædelig jul. Ja, den tør vi stadigvæk stå ved, den her. Ej, hvor er den dejlig. Hold da op. En masse sødme, den også byder på. Altså i forhold til, hvor ung den er. Altså den er jo virkelig rund og mild, og masser af vanilje og noget karamel og en smule kakao og kaffe i baggrunden. Og den her peber, den her sådan lidt hvide peber ting. Den her tror jeg da helt klart, at jeg kommer til at drikke resten af i juleferien. Ja, men jeg vil bare sige tusind tak. Tusind tak for at være med til at pakke adventskalender op sammen med mig og udforske et lille hjørne af vores whiskyverden. Og ikke mindst tusind tak for at følge med i vores gøren og laden her i 2024. Vi glæder os sindssygt meget til 2025. Det tror vi bliver et super spændende år. Og hvis det er, at du er ny hos os og er lige begyndt at følge os, måske har fået en adventskalender i gave, jamen så håber vi, at du vil følge os og klikke dig ind på vores Facebook, måske gruppen Salt Whisky Friends, som er vores community inde på Facebook. Og her på YouTube, der kan du også abonnere og se fremtidige videoer og melde dig til vores nyhedsbrev. Men jeg tror egentlig bare, at jeg vil sige skål i Inaugural, og ønsker alle sammen en virkelig dejlig og glædelig jul. Tusind tak for nu. Hej hej.